Følgende screencast skal vise, hvordan man kan lave et undersøgende arbejde med periferivinklen og den tilsvarende centervinkel. Det gøres ved først at tegne en cirkel, ved at vælge en cirkel ud fra centrum og punkt. Derefter laver jeg yderligere 2 punkter på periferien og forbinder de 2 punkter med linjer. Herved får vi dannet en periferivinkel. Den tilsvarende centervinkel findes ved at forbinde de 2 punkter på periferien med centrum i cirklen. Derefter kan størrelsen af vinklerne findes ved at bruge vinkelværktøjet. Og markere vinklerne således. Her har vi altså periferivinklen og centervinklen. For at tydeliggøre, at det er 2 forskellige vinkler, vi snakker om, kan vi vælge at højreklikke på vinklerne og markere egenskaber, og herved ændre på egenskaberne ved den pågældende vinkel. Eksempelvis kan vælges en anden farve, og vi kan tilsvarende vælge et andet udseende. Vi kan også vælge at kalde vinklen centervinkel. Det var det, man på samme måde kan vi ændre egenskaberne på den anden vinkel og kalde den periferi. Det undersøgende arbejde med vinklerne i cirklen foregår ved at betragte de 2 vinkler og hvad der sker med vinklerne, når man flytter rundt på punkterne, og det er altså ændre vinklerne. Det gøres ved at vælge markeringsværktøjet, og herpå kan vi flytte punkterne på cirklen. Gør jeg f.eks. periferivinklen større, kan jeg umiddelbart observere, at det samme gør sig gældende for centervinklen. Gør jeg periferivinklen mindre, ser jeg også, at centervinklen mindskes. Det samme gør sig gældende, hvis jeg bevæger det andet ben på periferien af cirklen. Jeg kan naturligvis ikke bevæge punkt A, for det er centrum af cirklen. Jeg kan bevæge punkt B, men det ændrer ikke på hverken periferivinklen eller på centervinklen, men derimod på radius i den dannede cirkel. I dette tilfælde er det ikke umiddelbart svært at se, at periferivinklen er den halve af centervinklen. Havde det været besværligt, kunne man arbejde med nogle bestemte yderpunkter, altså sørge for at finde hele gradtal, der vil tydeliggøre den sammenhæng, der er mellem periferivinklen og centervinklen. På samme måde kan det være interessant at se, om den sammenhæng, vi har fundet mellem periferivinklen og centervinklen, gælder for alle tilfælde for periferivinklen. Derfor vil jeg forsøge at bevæge mit punkt, så begge ben i periferivinklen falder til venstre, eller på samme side af centrum i cirklen, og her kan jeg se, at den samme sammenhæng der er så gældende, altså at periferivinklen er den halve af centervinklen. Dermed er det undersøgende induktive arbejde med periferivinklen overstået, og der kan arbejdes med at beskrive den deduktive sammenhæng mellem periferivinklen og centervinklen.